I Aarhus er det blevet april, og påskeliljen den er sprunget ud. Udover at vi står midt i foråret, ja, så står vi også midt i en genåbning af samfundet. Det betyder, at Aarhus gader igen bliver fyldt med liv. For når genåbningen står for skud, ja, så vil aarhusianerne dive ud. Se selv.